er svært for mig at høre, hvad du siger, for du hakker sådan stadig op. Vi sidder lige BT på Discord, og det er en sørgelig kvalitet, der er grundet internetproblemer. Jeg sidder her sammen med Benny, og vi sidder i et spil, der er mere fantastisk end Space Engineers. Jeg sagde det der, det var sikkert løgn. Prøv, vi har prøvet så meget nu med Space Engineers, det er lige en update. Og så har jeg sagt, at de har fikset nogle ting, og de er bare ikke blevet fikset. Nej. Det er faktisk så blevet værre. Så yes, all in farming, ikke? Ja, så nu går vi i farming i stedet for. Der er rigtig mange mennesker derude i det danske YouTube, der har lavet farming simulator videoer, hvor de starter fra scratch, og det er røvkedeligt, og de går døde i det, fordi lige starten der er det træls, ikke op ind i. Jo, det er rigtig træls. Det har været en hård grind, skal vi sige. Vi har ikke snydt. Nej, vi har faktisk ikke snydt. Jeg sagde, jeg gider ikke... Du sagde, skal vi ikke lige spawne penge ind? Nej. Vi kører den her video, ikke? Så vi har faktisk brugt weekenden på at grinde. Og hvad har vi fået ud af vores grind, Benny? Vi har fået den her lækre røde traktor. Den havde vi faktisk fra starten af. Vognen er ny. Ja. Så har vi fået den her fantastiske lastbil. Nej. Så I kan se, det er mig, der kører rundt indenfor. Den er grøn. Jeg har malet den i Bennys farver, da jeg bestilte den. Der malede den med grøn kabine og sorte dæk. Ikke? Bennys hele emoji. Ikke? Så udover det, så har vi jo nogle kæmpe majtasker, hedder det. Ja, det har vi. Det kører på marken. Vi har jo selvfølgelig den majtasker, man starter med. Den er her, ikke? Og så har vi haft en ekstra en også på et tidspunkt, men den altså to små, det er sgu ikke så effektivt stemme. Så skilte vi os af med den ene, og så købte vi en større majtaske, den kører her. Og det er simpelthen Mads Verkus, så er en AMF Activa 7347S. Nå. Ja. Og det er vores primære majtaske i øjeblikket. Den har et dejligt stort skærbord på 7,1 meter, whatever. Og det går mega lækkert. Den er i gang med at høste sugar beets. Altså sukker er der, fordi det der er mange penge i, ikke? Er det ikke? Hvad er du i gang med? Det var ikke sojabønner. Det kan sgu egentlig godt være rigtigt, når du siger det på den måde der. Det er i hvert fald ikke sugar beets, det har vi ikke lavet på noget tidspunkt. By the way, Benny, jeg har soja beets. Soja beets. Vi har 70.000 liter sojabønner. Ja, fordi jeg har ikke lavet noget, da du var væk, end bare at farme. Og har du set, hvad prisen er lige nu? Har du set, hvad prisen er? Jeg tager min vogn nu og Danton, kører hen og sælger. Danton Bakery også giver 3.240. Jeg kører hen nu. Har du skruet ned for tiden? Ja, tiden er på 0. Men jeg ved ikke... Kan du ikke lige have en chat fra nævende majtaskerne? Der er dine majtasker. Det er kun den store, den lille den høster raps, den høster ikke sojabønner. Hvad vil du have? Skal jeg hen? Kan jeg... Den store kan du suge på. Du skal nok lige skifte. Hvorfor har du ikke skiftet? Det var fordi... Jeg detacher lige den her. Bare husk at gøre den rigtig. Du har taget to vogne. Du har taget to små vogne på vores truck, men vi har også den der kæmpe store der jo. Det er rigtigt, den kan ikke vise... Den har jeg ikke glemt jo. Ja, det er fordi, at jeg skulle høste både raps og sojabønner på samme tid, så jeg havde en vogn til hver, så jeg kunne køre rundt og tømme dem. Sådan, så jeg ikke først skulle tage den ene, og så aflevere, og så tage den næste. Nå, hvad? Men vi har faktisk, det var faktisk det sidste, vi købte, inden vi besluttede os for at optage, og det var, fordi jeg synes, det var synd for Benny, han kørte rundt med det her vakkelstativ og nogle bøssevogn, så han fik simpelthen en dejlig, stor og fin vogn, gør Benny? Nu bliver det rigtig spændende, fordi vi har 70.000 liter sojabønner, ikke? Ja. Er det hele værd i den ene vogn der? Det ved jeg ikke, hvor mange liter kan der være i den. Skal den er halvvejs nu, der er 25. Okay, så den kommer op på, der kan være... 52.000. Der kan være 100.000 liter, så der er... Nej, hvad fanden, der kan være... 52.000. Der kan være 50.000. 47.000. Kan du have en vogn bag på den her egentlig? Den her er fyldt helt op, Gex. Jamen, hvad gør vi så? Fordi der er ikke plads. Vi kan ikke resten med jo. Prøv at, kan du ikke tage traktoren? Den lille? Ja. Hvor meget er der tilbage i tanken? Der er 10.000. Nej, vi har også... Ej, vi har jo også op i majtaskeren, der næsten er fuld nu. Det her, det kommer til at give big fucking money. Vi har stadig et lån på 270.000. Ja, jeg skal også sige, at vi har jo altså, vi har ikke snydt eller sprunget penge ind. Vi har taget nogle lån, og så har vi prøvet at afbetale af, og så har vi taget nogle nye lån. Ja, vi har taget rigtig mange lån faktisk og betalt dem af igen. Vi skylder lige øjeblikket 200.000 ud af det maksimale, som er... På den store majtasker, der er der 6.000 liter sojabønner. Så jeg vil nok anbefale at køre hen til den. For... Jamen, den lille, den høster slet ikke sojabønner. Der kommer det jo. Hej. Nej, weed, ikke? Hvis jeg skal fortælle jer lidt om, hvordan vi startede ud i den her map her, så startede vi med at... Og sælge vores såmaskine og vores hav. Dem solgte vi. Så solgte vi alle bygningerne, vi havde her. Altså alle de der små lortelader der. Og så købte vi en kæmpe bred såmaskine, der både kan kultivere og så på samme tid. Det vil sige, at man slipper for at have marken. Så købte vi en gødningsspreder for at tjene nogle, for at få større udbytte på markerne, som vi så satte foran på den traktor, der kørte med
med den der. Er der mere? Nej, det var det ikke. Okay. Nej. Og det vi så gjorde derefter, det var, at vi købte en majtasker til, og så købte vi nogle vogne. Altså, vi købte en ekstra vogn, ikke? Og så købte vi en stor JBC-traktor, der kan trække den der såmaskine fuldt ud, som havde gødningsspreder foran. Og det er den, der kører foran såmaskinen heroppe nu. Og nu har vi så lige købt en stor såmaskine, lastbil og en stor vogn til lastbilen, ikke? Så og pløjemaskinen der, jeg ved ikke hvad det hedder. Oh, ja, den er færdig i hvert fald. Ja, den. Jeg prøver lige så, jeg kan få den. Jeg går i gang med, jeg tror jeg godt, jeg kan starte den her over på. Må jeg lige, jeg bakker det her en gang. Ja, tiden er på 0. Prøv, jeg kan sætte den ned for enden den her, og så gå i gang med at høste marken. Tiden er sat på 0, til den, men marken gror ikke mere nu. Okay, jeg sætter den lige hen og klar. Hvis jeg du fylder den der op. Ja. Jeg sætter lige den her i gang over på. Jeg sted, ned mod bakery ting, ikke? Oh shit. Ja. Men det her, det er simpelthen den nye såmaskine vi har. Den kan også gøde samtidig, så derfor så har vi skippet vores gødningsspreder vi havde foran. Ja, før der havde vi sådan en lille blå traktor, der havde en gødespreder foran og så en pløjehans bagved. Ja, så det Benjamin pløjehans, det er selvfølgelig såmaskine. Jamen jeg ved ikke, jeg er ikke bundemand vel. Altså der er såmaskine, så er der plov og så er der så er der havrækker. Læg by the way mærke til lyden i dag. Den går direkte igennem min nye SM27 eller en whatever B. Og så har jeg en kæmpe stor mixer, der står og mixer min stemme lidt om. Så hvis jeg lyder ekstra sprød i dag, så er det fordi jeg lige har taget noget Valium. Ej, bare. Jeg har fået nyt lydstyr, så hvis min stemme lyder anderledes, så er det sgu derfor. Jeg er klar, jeg er fuld, jeg har 16.000. Du er pissefuld, lad os køre afsted. Vi går til at make big money på det her, Benny. Big money, ikke? Forstår du? Ja. Vi kommer virkelig til at tjene. Det er værmt. Vi skulle gerne få nok til, vi kan købe en... Det er jo. Ja, den blinker også og smager lige imod. Hvad skal vi købe for alt det her? Jeg tager lige en smutvej. Ja, det er ikke vores mark, så det gør det bare. Smutvej, drenge. Benny, hvad skal vi gøre for... Hvad skal vi investere i? Ej, hvad laver du? Hvad fanden laver du? Er du drunk as fuck, eller hvad? Det er truck simulator, det her. Skal du sidde inde i og sådan... Ja, ej, så kører vi så til Randers fra Aarhus. Ja. Så er det, så er det. Men ja, det skal vi også have senere hen, Benny, nogle dyr, ikke? Ja, det skal vi også have på et tidspunkt. Jeg tænker, altså mit umiddelbare goal i det her, det er, at vi skal have en vindmøllepark, så vi bare får big money. Big fat money. Det kunne være mega nice. Kommer der money, du. Vi kan faktisk godt sætte to af de der vogne efter den der lastbil, hvis du vil have det. Ja, det er måske lige voldsomt nok lige. Galt så lang tid at læse det her af, mand. Ja. Men jeg synes også lige, at du skal se, når jeg læser den her. Jeg har ikke set det endnu, så det bliver... Og jeg er så ikke fyldt op, så det bliver rigtig spændende. Tips er green door. Tips er left. What? Okay, kan du fremad? Ja, nå. Og tøm. Jeg er i gang, mand. Jeg skal lave sådan en sidehands der. Hvad er det for noget tømning, altså? Det er jo ikke på tømning, men nu er vi oppe på fucking 87.000, mand. Vent, kan du så lige vende med at læse? Jeg skal lige hen. Jeg skal lige se, hvordan det ser. Ja, jeg skal nok vende. Nu har jeg selvfølgelig set det, for jeg er landmand, ikke? Så jeg er faktisk landmand i virkeligheden, hvis ikke ved det. Uddannet. Jeg skal lige op på den her. Er du klar? Nej, ikke nu. Ja, nu er jeg klar. Det bliver spændende. Og så skubber den sådan fremad. Når den skubber det bare væk. Det er smart, hva'? Det er faktisk rigtig smart. Ja. Der sidder et stempel der også, dobbeltvejs. Nu råber mig efter mig. Det er ikke smart, eller hvad? Vi fik 148.000 ud af det der. Hvor har vi alt nu, så? 236. Hey. Hør nu fremad, ikke? Ja, ja. Hvis du bare havde passet dit arbejde... Har du glemt at sætte den lygtepæl der? Hvis du bare havde passet dit arbejde, ikke også? Så havde jeg ikke behøvet at køre med. Jeg har andre ting at lave end at køre med korn, altså. Jeg skal passe vores gård, ikke? Og økonomi og alt det der, ikke? Pissevigtigt, ikke? Nå, hvad så nu? Så har vi læst af. Vi har 236. Jeg vil rigtig gerne have en mark til. Ja, tiden. Okay. Op med den. Er den her fyldt med noget andet? Ah, for helvede. Ben, kan du ikke komme ned med lastbilen til den lille mig til at skåre på mark 12? Nej, jeg kommer ikke med lastbilen, men jeg kommer med traktoren. Okay, fandme. Oh. Hvad er mark nummer 14? Mark 12. Nå, men jeg tror godt, du kan sætte den i gang, den her majtasker der. Nej, fordi er den er fyldt med en anden afgrøde, så den ikke rigtig starter. Den er fyldt op med lort. Den er starter en anden afgrøde, stoppes. Grunden til, at det kun er søjebønder, vi farmer, det er fordi, det er simpelthen det afgrøde, der bare giver mest. Det giver mest, og det fylder mindst. Det vil sige, at det er færre ture ned til bakeries og alt det lort. Dem, vi kan godt begynde at dyrke noget weed, så vi kan få noget halm. Sådan, så vi kan lave handballer og sælge dem også, hvis det er, Benny. Ja, det kunne vi også gøre. Skal vi gå handballervejen nu, eller hvad? Hvad?
Skal vi prøve at gå handballvejen nu? Vi har råd til det. Vi kan også betale vores lån af. Det er lidt op til dig. Kunne det være fedt at betale lånet af først? Ja, fordi så er resten, det er jo bare profit. Kan du se, hvor meget er lånet på? Lige nu er vores lån på... Jeg skal lige gennem alle de her menuer. Lige nu er vores lån på 285.000. Og vi har 236. Okay, så... Ved du hvad? Lad os få betalt det af. Okay, jeg vil betale alt tilbage her. 200 er vi nede på nu. Vi er nede på 100.000 nu. Er der noget i den store majpløje der? Vi er nede på et lån på 60.000, og vi har kun 11.000 tilbage, så... Du kan godt fylde den anden op. Benny, den anden er der raps i. Kan du ikke se det sort? Hold da op. Jo, det er helt sort. Det er ikke engang set. Det var derfor, den ikke kunne starte, og så selv majtaskeren dernede. Fordi den havde en anden afgrøde i. Og den har du sat den i gang nu så? Ja, lige sat den i gang, yes. Sådan der. Yeah, vi skal også snart skifte den der fucking majtasker ud, mand. Jeg er træt af det. Den er store her, eller hvad? Nej, den lille der. Ja, det bedre. Kan du lige videre? Så jeg lige kan sætte den i position her igen. Jeg vil tro, min ven. Så vi har nogle goals. Vi skal legit have nogle... og vi har også slet ikke sagt, at vi har et solpanel. Vi har et solpanel også herovre. Og der er vi en af. Det er for at dække vores faste omkostninger og vores lånerenter og sådan noget. Vi betaler $600 om dagen i lånerenter, og det betaler det der hjem. Det giver nemlig 3.600 om dagen, tror jeg. Om dagen? Ja, 3.600 ja, om dagen. 150 i timen, ikke? Jo. Så skal begrabes. Amen. Når du der? Er der godt tilbud på noget, det der ikke, vel? Det er godt, det flyr. Ja, det ser godt ud, så skubber lige ned. Der står en lille... Nej, jeg skal ikke sige det. Der står lige en lille op i vognen der. Det er der så står. Lad os lige engang kigge her. Den lille er gået i gang med, at sojabønner, den store, den... og så er tiden op igen. Ja, gør det. Jeg har styr på det hele, du. Det er godt. Så vi skylder 60.000 nu, ikke? Det vil sige, vi har stort... hvad siger du? Nej, bare fortsæt. Så ved jeg ikke, om hvad vi skal gå. Vi skal lige beslutte, hvad vi vil. Vi kan gå handballevejen. Eller vi kan gå noget andet. Hvad er du til, Benny? Hvor sælger man... Nå, okay. Ved du hvad, jeg kom lige i tanke om. Jeg så det her i prices. Du kan gå scroll længere henad. Og så handballer, de giver bare ikke så meget. Men garn. Spinnery, ikke? Den kan giver 15.000. Ja, per... Per garnnøgle. Hvad er det her? Er det noget, man... Prøv lige at kigge på prices. Hvordan kan du se, hvad det er, mand? Der står ikke navn ved mit. Spinnery, eller hvad? Nå, de der garnnøgler der, det giver 15.000 stykket, ja. Lige nu, fordi at der er ekstra høj price på dem, ikke? Der er meget demand. Jamen, det er det højeste end nogensinde. Jeg har ikke set noget at være over 4.000. Jeg tror ikke engang, jeg har set noget af. Nej, det er fordi, at det er grain, der betaler du for et ton. Eller det er prisen per ton. Det her, det er for en halmbal uld. Altså spænderiet der. Kræver det meget, at er uld? Man kan sige, at problemet med at lave uld, det er, at når du... Først så skal du have weed, ikke? Som du fodrer til fårene. Så skal du samtidig også have vand, som fårene skal have. Så du skal have en vandtank, du kan køre op og fylde vand i deres foderbræt med. Ja. Du skal også have en gaffeltruck, der kan løfte de der paller op med uld og sætte dem på en vogn. Og så skal du køre vognen ned til Spinnery, hvor du så skal... Mener faktisk, du skal læse dem af også, for det skal være løgn. Så det er en længere proces. Så det er da rigtig pis. Den tager vi en anden gang, ikke? Den tager vi en anden gang. Men handballer derimod kunne vi jo godt begynde at gå amok i. Det giver ikke særlig meget per stykke. Nej, ikke. Egentlig ikke. Så jeg synes, vi skal gemme den lidt. Jeg vil rigtig gerne fokusere på, at vi skal have big money. Hvad med roer? Altså, jeg kan se, at prisen på Kotchaya, eller hvad det hedder, den er på vej op. Der er The Bakery, sælger dem for 2.000, så jeg kunne godt lige tømme og så sælge det. Nå ja, vores raps der. Vi venter da bare til, at den når top. Lidt mere, og så kan jeg lige gå ind og sælge, hvis det er. Vi har 29.000 liter raps. Jeg fylder lige lastbilen op med. Jeg har kørt sådan lidt, at Gex han står for at holde øje med maskinerne og markerne, og så kører jeg bare læs med korn. Benny han er fragtmand. Ja, jeg er fragtmand, ikke? Og så er jeg ham, der bare sørger for, at der bliver produceret noget på markerne, ikke? Yes.
Og det kan godt være lidt kedeligt en gang imellem, så nogle gange så mixer vi det op, så går vi lidt crazy. Så kører vi måske to eller det sådan. Jeg har fragt med, for jeg er jo den eneste, der kan styre togene. Det er rent nok. Jeg har ikke tog enabled, når jeg trykker tab, så jeg kan komme ind i togene. Men Benny kan. Så kan. Han kan køre tog rundt i hele mappet her et eller andet sted. Men ja, hvis vi sælger det der raps nu, så får vi en ordentlig chat penge, og der ved jeg ikke helt, hvad vi skal bruge dem på. Så en vindmølle koster 1,2 ikke? Millioner. Og kartofler, det er ikke engang. Så vil jeg gerne have. Hvad vil du gerne have? Du vil gerne have en vindmølle? Ej, ikke nu. Vil du have en vindmølle allerede nu? Altså, det vil, tror, det er svært at komme op til en nu, men det kunne være fedt at have en vindmølle på et tidspunkt, ikke? Det er rigtigt. Jeg vil have en helt vindmøllepark. Vi bare får stakket money, og så kan vi sige, nå, hvad skal vi i dag? Skal vi lave solsikker? Ja, vi køber lige det største maskineri til det lige nu, og så går vi i gang med det, ikke? Okay. Ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, ellers synes jeg, I skal gå ned og så skrive i kommentarerne, hvad I synes, vi skal høste. Fordi så... Ja, det duer så heller ikke, fordi når vi lægger den her ud, så har vi filmet to eller sådan noget. Tre måske. Jeg ved ikke, hvad... Man kan godt skrive, hvad man... Altså, hvad I synes er fedest at høste. Fordi så kan vi altid gøre det bagefter, hvis vi ikke finder ud, hvad fanden vi vil. Ved ikke, det siger du. Altså, skriv, hvad de bedst kan lide at høste i Farming Simulator også. Udover tre. Jeg gider ikke tre. Tre er irriterende. Men et eller andet, ikke? Fordi der er jo mange forskellige måder. Vi kan jo høste enten kartofler eller sukkerroer. Hvis folk gerne vil have tre, så giver vi dem tre. Ja, det er meget dyrt tre. Nå. Ja, ikke? People demands. People demands, og they will get, ikke? Vi har faktisk en, vi har også en del sojabønner i den lille majt. Den har du hentet, ikke? Den lille majtaske der. Nej, hentet den? Ja, altså tømt den, ikke? Den lille majtaske. Nej, det er ikke endnu. Den står klar. Det er en traktor. Så hvis den lige vender sig om, så kan du gå op og købe siden af den, hvis det er. Hvorfor skal jeg, altså? Fordi nu skal jeg køre på selv sojabønner, ikke? Jamen, der er jo sojabønner den her, så du kan jo lige køre hen med træneren. Giv mig dem nu, for jeg hedder. Giv mig sojabønnerne. Hvor er du henne? Altså, hvad laver du? Nu stopper jeg den op på mark 12. Kom op på mark 12. Jeg kører snart nu til dig, ikke? Så kan du lige få det med. Det er jo fandme fedt. Det er 5.000 kilo, altså. Det kan du godt tage med. Jeg har 18 her. Det er kilo, det liter. Der kom speed til. Sådan der. Skide godt, ikke? Nå, jeg bader lige nogle korn her. Forsvinder jeg ned i dem? Jeg går i dem lige nu. Kan du se det? Ja, nå, det er rent, man kan gå ned i. Sæt dig i majtasken igen. Jeg så arbejder, mand! Det er nu på majtaskerne, ikke? Brugner hjemme lige nu, hvor eller hvad? Hvor er du henne? Ja, du står og gagger alt det her, der kommer ud af... Du er jo retarderet. Jeg er bare bundemand, ikke? Nå! Det er sgu da her på landet, ikke? Du var klar, jeg også er bundemand, ikke? Kut og kurt. Det er hensyn til... Nu kører jeg den mark, der er herovre. Skal jeg sætte den i gang? Har du også sat den i gang igen? Mark 19, den kører jeg nu, Benny. Hvorfor køber du mig 19? Skal vi ikke have den? Hvad vil du have der? Kartofler? Jeg lige kom ned og kigge på mark 19 der. Det er egentlig en lortemark den her. Vi skulle ellers have mark 24. Altså jeg vil jo gerne have mark 26. Jamen den får vi ikke råd til de næste 42 år. Hvad siger du? Den her de gerne vil have? Den ligger bare tæt på de der fucking togbane der. Altså mark 26, det er den, der ligger helt bagerst. Har du set, hvor stor den er? Jamen, vi har ikke råd til den, Benny. Og vi har heller ikke maskiner nok. Vi har ikke maskiner nok til at køre på den endnu heller, ja. Nu kører jeg ikke. Jeg kører nu. Nå, så det er det. Jeg kan også købe den mark, du tonser ind over. Ja, Mary Farm. Hvad? Smadrer bare ind over en mark. Ja, det er vores, det her. Mary's Farm. Ej, den er helt dernede. Ja, nede i hjørnet dernede. Du har en lastbil, mand. Hvad brokker du dig over? Hvad vil du helst have, Mark? Nej, jeg vil ikke ind i det. Ja, så, vi kan godt kartofler på Mark 19, hvis du meget gerne. Altså, hvis du virkelig bare er, du ved, virkelig... Så du har bare brug for kartofler, ikke? Nej, fordi roer er sjovere. Danmark. Danskere. Roer, siger du? Ja. Hvad er der med roer? Jeg ved det ikke. Nominal value 46.000. Nu har jeg købt den. Boom. Sådan, der vil du gøre der. Så er der ikke mere at gøre der. Så. Og hvad er der har sået på den endnu? Der er godt nok sået noget på den, det er ikke så godt. Det kan vi fjerne. Jeg skal lige se den der beet harvest opsamler. Kan den også tage kartofler? Nej, den kan kun tage roer. Hvor er det egoistisk, altså. Så skal man samle. Hvis man lægger kartofler på jorden, så skal man så samle dem op med en maskine. Det er det, jeg tjener. Altså, jeg vil ikke sige, det er egoistisk, men det er måske en lille smule racistisk, ikke? Altså, nej, kun roer.
et kartofler, det er bare sådan, nå, okay, så hvad er der bare gennem kartofler nu, ikke? Og så hvad er der gennem kartofler? Men man ligger jo egentlig, nu jeg tænker over det, ligger man jo egentlig ikke kartofler på jorden, når man høster dem. Det er kun roer, man gør det det. Så det giver nok meget god mening. Er du klar til money? Er du klar til money? Er der big money? Incoming big money? Money! Ah, yes, babies! Big money. Åh ja, hvor lang tid bliver det ved? 104.000, mand. Vi fik lige 71.000. Den her lastbilen her med det her kæmpe store lade på, ikke? Altså, det er jo big money, ikke? Der var 18.000 liter, ikke? Se, nu kan man være lidt irriteret over, inden jeg kørte over den her mark, fordi jeg har lige købt den, og nu er der kæmpe store spor ind over den. Så skulle du nok ikke købe den mark, vel? Nej, tærskeren har vendt sammen. Der kommer ned noget sår. Hvis du bare har sukkerbønner stadigvæk, ikke? Hvad er det med dig? Sukkerbønner? Sojabønner? Nå ja, det er da også irriterende. Vi har ikke sukker. Det er da rigtig irriterende, jeg siger det hele tiden, Pind. Ikke slikvideoer her. Det kan man godt blive. Slikvideoer, det er pølse, mand. Nu er det... Ja. Nej. Ikke sukker. Men jeg tror ikke, den der lille majtaske, den kan holde trit med den der sukkermaskine her. Jeg har den store majtaske, som vi har, den over på den nye mark, hvor jeg er i gang med at lave strå. Strå? Så en lille bitte mark 19 der, eller? Ja. Og den er... Han jo hurtigt kværnet igennem den lille mark der. Det er rent nok. Den er en fjerdedel fuld. Og ham der kører den, han er en, cirka 70% fuld også. Ja da, ja, det er jo meget godt. Det er bare opbalanceret også. Jeg tror mig og Benny, vi tager et møde efter den her optagelse med, hvad vi skal investere i fremtiden. Nå, jeg var jo lige noget dumme med masse soja. Hvorfor kan jeg ikke give dig penge? Du skal ikke, hvad skal jeg med penge? Jeg ved ikke, det er bare, optionen er der, men den giver mig det bare sådan, hvis du giver mig penge, så det er jo ikke mig, der køber nogen ting. Nej, det var bare, det irriterede mig, altså når der står, giv penge til din ansat, at man så ikke kan, du det irriterer. Du skal give mig penge, men så skal det være for at, som en opsparing til en vindmølle, ikke? Nå, vindmølle, opsparing til vindmølle. Så skal jeg overføre sådan, her er du $1,000, så er det. Ja, og så når vi tidspunkt siger, så nu har jeg 1,2 millioner. Det var jeg lige med møde. Det kunne være meget fedt at få en vindmølle. Altså, vi kan godt få et solpanel til at starte med, den vil fjerne helt vores vehicle running cost vil forsvinde stort set. Alle vores udgifter vil faktisk forsvinde. Lige til at starte med. Skal vi spare sammen til en solhands? Vi har ikke noget lån mere, by the way. Den er helt... Jamen, så synes jeg lige, vi skal spare sammen til en solhands. Det gør vi. Og når det er sagt, så vil jeg gerne sige tak, fordi I gad at kigge med. Mit navn er Gex. Og Bennys navn er Benny, og Benny han har også en gaming-kanal og main-kanal. Vi kan godt give slik og pølser, så er det stedet. Nu skal du og konfirmander, så er det her. Det er gaming-kanalen der, Benny. Kan I have det? Fuldstændig fantastisk. Husk at skrive, hvad I synes om min nye mikrofon. Det er the shit-system. Jeg kan lige vise det her. Kan I se, det er sådan en hel mixer, der sidder hernede. Det er high quality experience, yes! Ja, hej, ikke? Vi ses! Er det også motherfuckers? Skriv, hvad I synes, vi skal plante ned i beskrivelsen. Eller ikke beskrivelsen, kommentarfeltet. Det handler godt. Hej!